så kommer vi in på själva produktgenomgången. Och det är de produkter som är aktuella i Intersport sortiment lige nu. Det är Formel 35, 235, 735, 935 som är ett helt nytt triathlonprodukt som är announced, men det är inte kommit ut i butikerna nu. Det kommer först i slut april. Och så har vi den gamla Fenix 3 emot den nya Fenix 5 som vi kommer också att visa lite omkring. Och så till sist, hvis der er någon, der har några spørgsmål, så håper jag att jag har några svar på de spørgsmål. Och så tar vi den därifrån. Lyder det som en god plan? Ja. Fedt, så kör vi bara igång. Jag vill starta med att visa vad är håndledspuls. För det är många som snackar om vad är håndledspuls. Är det lige så gott som pulsmåler på brödskassen? Hvordan fungerar det? Vad är det der ska till för att det ska fungera optimalt? Og alle vores produkter fra nu af, helt ned på det billigste ladebord for 1600 kroner, op til det dyreste for 6300 kroner, de har inkluderet en håndledspuls, så der er en stor årsag til det. Men funktionen i sig selv, det er, at der sidder utroligt kraftigt lys, som kaldes et optisk lys. Det er det grønne, vi ser her. Det egentlig gør, det er, at det skyder ned i håndledet, igennem huden. Og så kan jeg mærke af hastigheden på blodet. Hvis jeg bruger en pulsmåler her oppe på kroppen, så har jeg en puls, et hjerte, der slår. Ud fra det hjerte kommer der en elektrisk impuls. Det opfanger sig af pulsmåleren, og så får du direkte en udmelding om, hvad du har for en puls i øjeblikket. Når det sidder nær på håndledet, så er det stadigvæk hjertet selvfølgelig, som slår. Boom. Men det pumper en del blod ud i kroppen, ud i armen, op i returen. Og det har en specifik hastighed ud fra den puls, som du faktisk har i kroppen. Hvis du går med en pulsmåler på kroppen eller på brystkassen, samtidig som har et ur, der måler pulsen på håndledet, så kommer der være en del forsinkelse, en et sekund eller to sekunder, for det du ser på håndledet, det er det du mærker på brystkassen. Men det er de færreste mennesker, der er lavet på omkring med to forskellige ladebord af på brystkassen, og vi bliver glade, hvis vi gør det. Altså, de skal ikke tage fejl af det. Endelig køb to, men det giver ingen god mening. Men det er egentlig fordelen med det hele, det er selvfølgelig, at vi bliver fri fra den her brystkassen. Det kan være noget, der synes, at det er ubehageligt at have den her trykkende følelse for den rem, der sidder deroppe. Så kommer det store spørgsmål, er det lige så nøjagtigt som den, der sidder heroppe? Er pulsmålet på håndledet lige så nøjagtigt? Og hvis det skal være helt krads i det, så siger vi nej. Og nej siger vi grundet af, at hvis vi kigger rent procentuelt, så er stadigvæk brystkassepulsmåleren det, der er mest i 100%. Det er så tæt på 100%, vi kan komme. Når det så er sagt, så er den teknologi, som vi har lige nu, og vi stadigvæk udvikler på hele tiden, den er kommet rigtig, rigtig langt. Så jeg vil sige, det er ikke langt fra. Men der er noget ting, som skal til for, at det skal blive så godt som muligt. Og det første er, hvordan man placerer produkten på håndledet. Alle mennesker har den her lille knogle, som sidder der her på håndledet. Og det er en kæmpe fiende for optisk pulsmåling. Og det er årsagen til det er fordi, at den løfter op uret, og der kan komme lys ind under uret, som forstyrrer det her optiske lys. En anden del, det er, at mange mennesker synes ikke, det er særligt behageligt at have et ur på håndledet, hvor man skal stramme til remmen. De vil gerne have det lidt løst, så det føles behageligt. Men det er også en kæmpe fiende, fordi hvis nu er uret ikke sidder fast ordentligt, så har det heller ikke en position på håndledet, hvor det kan måle præcist og få returen op på den her signal. Så to ting skal man gøre, når man er i aktivitet. Man skal sørge for at stramme det her ur an så meget som muligt. Det skal sidde stramt, men behageligt. Og så prøve at komme bag den knogle for at give det så optimale muligheder at optage din puls, som det nu kan. Her har vi en ladbetur. Og jeg har brugt det første på toppen, vi ser heroppe, der står 630 HRM. Det er en brystkassepulsmål. Og den del, vi ser hernede, det er et forhold med 235 med håndledsbaseret puls. Er det noget, man kan se en stor forskel på de her to? Hvis vi skal godt kigge det helt ind i sømmen, så kan vi se, at derovre har vi en lille pil på noget, som vi ikke har derovre. Her nede på den tand, hvis vi kan kalde det, så er der lidt mere gang i den her nede. Men som udgangspunkt, så kan I se, at der følger hinanden rigtig, rigtig, rigtig godt. Og så tæt på er vi lige nu, at vi kan tillade os at sige, at pulsmåling på håndledet er mere end okay, hvis man bruger det på en ordentlig måde.
Men hvorfor jeg sagde nej fra starten, det er for, at vi har forfaren, eller vi har stadigvæk mere tæt på 100%, når det kommer på brystkassen. For den fungerer bare en lille tand bedre nogle gange. De gange, hvor det fungerer bedre, det er, når vi gennemfører intervaltræning for eksempel. For den, der ikke kender intervaltræning, så er det noget, der man arbejder lidt med pulsen op og ned. Og der er nogle mennesker, der gennemfører intervaltræning, der er lidt komplicerede og lidt avancerede, og der de kører forskellige typer af pulszoner hele tiden. Og der kan det nogle gange være sværere, at pulsen på håndledet følger mig i forhold til den på brystkassen. Derfor er det en god idé, hvis man er ude efter en utroligt præcis pulsmåling på alle tidspunkter, også i intervaltræning, og man har en pulsmåler på håndledet, så er det ikke en dårlig idé at bruge nogle ekstra penge for at købe en pulsmåler og bruge præcis på de her gange. Det er ikke sagt, at man skal have den pulsmåler hver gang, men lige præcis når man virkelig har brug for en så tæt på 100%, så er det en god idé. Hvordan går det med svensk-danskerne indtil videre? Alle er stået, alle er mig. Fedt. Så har vi lykkes med ham. Nu kommer vi ind på det, der er en af de, jeg vil ikke sige tekniske detaljer, men de detaljer, som gør, at vores ur koster en del penge. Og hvorfor det er nogle funktioner, som i min optik giver rigtig, rigtig god mening. Det er ikke alle mennesker, der køber et ladebord for at finde ud af alle detaljer omkring ens fysik, når man træner. Men for dem, der har en lille smule lyst til at blive lidt klogere på, hvordan kroppen egentlig fungerer, de gange, hvor man aktiverer sig, så er alle de her funktioner en måde at komme til kontakt med, hvad der sker i kroppen, når man træner. Og vi starter med noget, vi kalder for en VO2max-estimering. VO2max-estimering kan man også på dansk kalde for en kundetal-estimering. Og alle jer, der sidder herinde, har et specifikt kundetal. Ligegyldigt hvad god en ladbør, eller god en cyklist, eller hvad man er, så har vi et specifikt kundetal ud fra vores alder, vores køn, vores højde, vores vægt og den aktivitet, som vi sådan til dagligt gennemfører. Fordelen med det her, det er, at vi får op på vores produkter, så får man op et tal, der hedder i det her fald, det hedder 51. Og der kommer så op i noget, vi kalder for en blå zone. En blå zone her betyder ikke så meget, men de her fem forskellige farvezoner, de er kategoriseret på forskellige måder. Hvis vi kigger på den røde zone hernede, og hvis man er i den røde zone, så er der utroligt store muligheder for forbedring. Sådan kan man sige det. Hvis vi så kigger til gengæld på den lille heroppe, så kommer man gå over i zonen, der hedder enastående. Og det er også en kæmpe skulderklap, hvis man kommer derop. Man skal passe lidt på, nu ved jeg selv af erfaring i ladbegruppen, hvor vi er mange, eller kun drenge, hvor man nemt kan komme til at sammenligne de her tal, som står heroppe og synes, at den ene har så mindre end den anden. Og det giver ikke rigtig nogen mening, for vi har alle forskellige forudsætninger for vores fysik. Så det her er et meget individuelt tal. Men det jeg bruger det til, det er, at på en 12-måneders periode, eller på en 6-måneders periode, så vil jeg sige, at mit VO2max, det står i absolut top, der hvor jeg skal præstere absolut top. Men så skal det her VO2max også synke og gå ned af de perioder, hvor jeg skal restituere kroppen og faktisk lade min træning komme til gavn. Så det er ikke sådan, at det hele tiden skal stige opad, og at det skal være på top hele tiden. Så derfor kan man gå ind på Garmin Connect her i hjemmesiden, hvor vi har alt vores data, og kunne følge med i, hvordan det sker i udviklingen på dag. Men det, der er interessant, det er det, der kommer efter det her. For når man har fået et VO2max-estimering, og man har gennemført en ladbetur, så kommer der også noget, der hedder en restitutionsanbefaling. Og en restitutionsanbefaling på det her tidspunkt, det var, at jeg havde 8 timer tilbage at restituere kroppen. Og restituere kroppen, det er en utroligt vigtig funktion, som utroligt mange mennesker glemmer. Inklusive mig selv, som på et tidspunkt i min træning var lidt naiv og sagde til mig selv, at hvis du nu kommer ud og lader på i morgen igen, og hvis du gør det hurtigere, og hvis du lader på længere, så bliver du også ergo en bedre løber. Og det fungerer et stykke tid, men sen ender det med, at det er lavet bum ind i væggen. Og så kunne min krop ikke mere. Der kom nogle skader på forskellige steder, og jeg blev træt, og jeg blev negativ i min træning, og synes slet ikke, det var sjovt at gå kommet ud.
Det her restitutionsanbefaling for mig personligt har betydet, eller betyder, at, at jeg får en lille wake-up call. Hvis jeg ude træner en hård omgang, en lød på en 15-17 km i et højt tempo, og der står, at jeg skal holde pause i 34 timer, så er det måske ikke det, at jeg holder pause i 34 timer. Men det indikerer for mig allerede, efter jeg har afsluttet min træning, at træningen var ret hård, og jeg skal respektere, hvad min krop den har været udsat for. Og som I sagde her også, så står der 8 timer, og så står der træn som normalt. Hvis der havde stået 24 timer, så kan der stadig komme en anbefaling hernede, som siger, at let træning anbefales. Det betyder ikke, at du skal restituere, at du skal sætte dig ned i sofaen og kigge på X-Factor og drikke rødvin. Det er ikke det, jeg snakker om. Man kan godt træne, imens man restituerer. Man skal bare være opmærksom på, hvordan man træner, når man restituerer. Så det har en positiv effekt at kunne give ligesom en idé om, hvordan den her fungerer sammen med den her på en optimal måde. I vores træning, for dem der har sat et mål på at måske slå et personligt rekord på en distance, det kan være en distance på 5-10, halvmaraton, helmaraton, det er ligegyldigt. Men for at kunne opnå det her resultat, at gøre det bedre, end man har gjort det en gang før, så skal man gerne ud og udvikle sig selv, og man skal gerne presse sig selv en lille smule. Velkommen til. Vi har ikke nået så langt. Den korte historie er, at jeg er svensk, snakker dansk, hvis du ikke forstår, så siger du hvorfra. Og så er vi kommet til nogle fede funktioner. Det der, vi er lige nu. Det her med syregræns, for dem, der har prøvet at virkelig, virkelig presse sin krop, der når man nogle gange ud til, at man møder mælkesyre i kroppen. Og for dem, der har prøvet det og oplevet det, det er ingen rar oplevelse. Det gør ondt, og det stopper egentlig den aktivitet over gangen. Hvis du er midt i et forløb, hvor du skal prøve at slå det personlige rekord, og du rammer mælkesyren, så er det fuldstændig nødvendigt for dig at trække af på tempo og finde en puls igen, og komme lidt tilbage, og så kan du begynde at stille og roligt arbejde op igen. Men det bliver ligesom at lade benene ved, når man når den her. Derfor har vi en funktion i vores ur, som hjælper os at finde ud af, hvad vi har for en laktattærskel. Den her laktattærskel, det er egentlig et værdi, som kommer op på uret og fortæller mig på det her tidspunkt, efter min søndags løbetur, så har jeg registreret, at det er tempo på 4.58. Det er der optimalt, jeg ligger og kan præstere i rigtig, rigtig lang tid. Hvis jeg vælger at gå ned på 4.45, så skal jeg være bevidst om, at jeg går ned og leger lidt med den negative side af min træning. Jeg kan stadig præstere. Spørgsmålet er, hvor lang tid jeg kan gøre det, inden jeg når væggen. Der er også en puls, den hedder 159 beats per minute. Igen, hvis jeg leger med den der og ser, at pulsen skal op på 165 eller 170, så ligger jeg også og tager lidt af den negative side og risikerer at møde den her væggen lidt for tidligt i mit forløb. Så det man gør med den her, det er, at hver gang man ud og træner, hvis jeg nu dagen efter her har det lavet en hurtig omgang intervaltræning, så har det nok kommet et andet resultat deroppe, hvor det måske siger, at dit nye laktattærskel, den er 4.45, jamen så har jeg kunnet arbejde den op eller ned, jeg har kunnet få et hurtigere tempo, jeg har fået lavere puls, jeg har kommet i en bedre kondition, og jeg har gjort det under kontrollerede forhold. Hvis jeg ikke har den her funktion, så er jeg egentlig lidt sat alene for at finde ud af det. Og den eneste måde at finde ud af, hvor grænsen går, det er at gå over grænsen. Men når man går over grænsen, så har du også kommet over på den anden side. Og der skal man være bevidst om, at det kan gøre ondt, og det kan være lidt demotiverende også at stå herovre og jeg har det skidt i min krop lige nu. Der skal jeg gå op igen. Og hvis man ikke går derop igen og prøver at presse det yderligere, jamen så bliver det måske svært at nå dit personlige rekord til sidst. Så funktionen ligger som en mulighed, at man kan prøve en test på 30 minutter. Det finder ud af. Det hjælper dig hele vejen igennem, hvordan du skal lade på forskellige tempo. Men man kan også have det på en autodetect, hvor uret så alle ladbetræninger fortæller dig, hvordan du har det. Og hvad det er for en grænse, du egentlig kan opnå. Alle de her fede funktioner, som jeg ser det, som prøver at hjælpe med at udvikle ens fysik og blive bedre og præstere bedre, det er et samarbejde, vi har med et firma, der hedder First Beat.
først dit et finsk firma, der arbejder udelukkende med forskning og pulsmåling og effekterne ud af pulsmåling. Hej. Og det er ikke sådan, at der sidder en trådt gammel medarbejder på et kontor eller andet sted og synes, at det skal være en funktion, som hedder restitutionsanbefaling. Det her er forskning, som er kommet frem til det her. Og det, der er lidt, som jeg ser det lidt specielt og fantastisk, det er, at vi har et lille produkt, som til trods at det koster en del penge og kun måler pulsen, kan med matematik eller algoritmer finde ud af de her ting til en ret god nøjagtighed. Selvfølgelig er det vigtigt, at man, når man arbejder med de her typer af ting, at man hele tiden er bevidst omkring de værdier, man putter ind i sit ur. Hvis man nu synes, at man skal gøre sig selv en 3 år yngre eller en 5 kilo lettere, så gør man sig selv ikke en tjeneste. Så alt fra alder, vægt, køn, højde, maxpuls og minipuls, alle værdier har en betydning for den hele totale bilden og din fysik. Så står der noget, der hedder ledbesberegner, og det er ikke på nogen måde en afgørende funktion. Det kan være en skræmmende funktion, det kan også være en motiverende, det er lidt hvordan man vælger at se det. Men på det her tidspunkt, hvor jeg havde den her 51 VO2 max, som vi så tidligere, så på en perfekt dag, hvor det hele spiller, hvor jeg har sovet godt, jeg har spist lige som jeg skal, jeg har restitueret lige som jeg skal, det hele fungerer, så skal jeg med det her VO2max-tal kunne præstere lige her tider på de her 4 forskellige distancer. Og det er som sagt nogle gange motiverende, men også skræmmende. Jeg har 3.26 på maraton, og den siger, at jeg kan lave 3.15. Altså det skulle være en kæmpe drøm at komme igennem på det. Jeg siger ikke, at jeg klarer det på hver anden tidspunkt, men det giver mig i hvert fald lidt gejsten at blive ved med at prøve. Og at der er nok mere, hvad skal man sige, energi i kroppen, end man tror nogle gange. Man skal ikke lade den styre for mig, for kroppen har en anden i dag også nogle gange. Så det er ikke afgørende på nogen måde, men den ligger der og kan motivere. De helt nye funktioner, som kommer og kommer med start i vores Felix 5 og også i vores 935, vores triathlonur, det er noget, vi kalder for training status, træningsbelastning og træningseffekt 2.0. Og det her er detaljer, som for mig nu, som har leget med uret i en halvandet måneders tid, begynder at give rigtig, rigtig god mening. Når vi starter med en træningsstatus, så er det noget, som viser, hvordan træningen påvirker din kondition og dine præstationer, og det er baseret på min træningsbelastning og på mit VO2max, og det kan bruges til at planlægge min træning fremadrettet. Det er sådan, at for det her op, det her udmelding på uret, så skal man bruge uret i 7 dage. Det er ikke sagt, at man skal træne 7 dage. Men du skal i hvert fald være ude på en del aktiviteter, og så skal du bruge et pulsmåler til dagligt også, for den skal kunne gøre den her måling på din krop og fortælle dig en lidt realistisk historie. 7 dage er slet ikke nok til at lære dig at kende. Man skal faktisk bruge helt op til 30 dage, inden man kommer til den funktionens fulde ret. Så efter 30 dage, og man har brugt uret så tit som muligt, i hvert fald hver gang man træner, så får man op en udmelding her. Lige nu hedder den, at det er produktiv. Det kan hedde 7 eller 8 forskellige ting. Alt fra, at der ikke er nogen status, til at jeg er peaking, hvor jeg er i topform, til at jeg er i nedgående form, eller at jeg er maintaining, eller ikke produktiv, og så produktiv. Men egentlig det, der fortæller, at min fitnessniveau er på vej op. Altså min kondition, min normale kondition for ladbar 10 km, 15 km, den er på vej op. Den er på en forbedrende kurve. Min belastning i kroppen, den er ikke på vej ud, den er vedligeholdende. Og det betyder, at belastning er den del af din træning, hvor du udfordrer din krop ekstra meget. Vi kalder det for eksplosiv træning, eller træning, hvor du ikke kan tale samtidig, som du løber på, for eksempel. Det er der, hvor man, hvis man løber på et højt tempo lige ud, og så rammer en bakke, og så bliver ved med at løbe på det samme tempo op bakken, så kommer man til en punkt, hvor man egentlig ikke kan trække vejret med. Det er belastning, effekten. Så her blander man altså ind
konditionen og hastigheden, så får man ud en effekt af det. Så får man ud en melding, som siger på det her tidspunkt, at jeg har en træningsbelastning, som er i det grønne felt, optimalt. Og så kommer der et tal på de sidste 7 dage, der hedder 537. Det skal man overhovedet ikke gå op i, hvad der står i det tal der. Det er en data, som kommer ud af noget, der hedder EPOC. Excess Post-Exercise Oxygen Consumption. Meget, meget teknisk, og faktisk til sidst lidt ligegyldigt. Det, der er vigtigt at følge, det er, hvor den pil den peger. Hvis den pil trækker herover i det røde, så skal man være bevidst om, at den træningsmængde, man ligger i lige nu, og den fitnessniveau, man har på kroppen, så er man faktisk over i en farlig zone, hvor man er på vej at overtræne sig selv. Og man er ved at nå en grænse, hvor kroppen hiver efter en restitutionsperiode. Er man til gengæld over den blå zone, så er der masser med muligheder for at give den gas og komme lidt op i gear og prøve at presse sin krop. Så det er det her, som er det vigtige at følge. Ikke så meget, hvad det er for tal herovre. Så skal man måske lave tekststørrelsen lidt mindre på det. Ja. Det er jo min fremhæve. Ja, men det er min optik, vi taler om. Ja. Og jeg taler nok, altså hvis der sidder noget her vildt tekniske mennesker, så kan jeg fortælle, hvad det betyder, det tal der, og hvordan man kan se det, men jeg synes ikke, det giver nogen mening for, at man skal forstå principperne i det. Det er mere det farverne, som er det vigtige at forstå, synes jeg. Vi har jo lang tid haft noget, vi kalder for training-effekt i vores ord. Det startede allerede for fem år siden, hvor man kan få ud, hvad det har for effekt, den type træning, man gennemfører. Det vi har fået nu også, det er, at vi kan få to forskellige måder. Vi kan få den aerobe og den anaerobe. Og som vi læser herover, så den aerobe, det er, når man måler intensiteten i træningen for forbedring eller vedligeholdelse. Hvor den anaerobe, det er effekten, hvor man har lagt pulsen plus hastigheden. Altså det er med træningsbelastning. Så det her type træning, som har gennemført her, har været med en god distance, et okay tempo, og så har der også været nogle bakker, som har udfordret min anaerobe effekt på kroppen. Alt det bliver selvfølgelig koget ned og samlet op i den her træningsstatus, og det er der, værdierne kommer fra. Hvis man uler lad på tre gange i ugen, og man ser, at den anaerobe er langt højere end den aerobe, så skulle man måske skifte sin træning en lille smule og prøve at blive ved med at lave bakketræning, men også inkludere lange, rolige, lige ude i distancer for at få op sin fitnessniveau og sin normale kondition og vedligeholde den eller forbedre. Nok med det tekniske. Så går vi ind på Garmin Connect for at vise lidt de funktioner og hvad det egentlig er for man har gør med. Sådan her ser min Garmin Connect ud på computeren. Vi har jo selvfølgelig også Garmin Connect Mobile App, som er blevet lidt mere fokuseret på for Garmin her det sidste stykke tid. Vi ved, at de langt fleste af vores brugere, de går ikke ind på computeren for at analysere sig selv. De bruger telefonen, du har kontakt med Bluetooth, du overfører din rute, du går ind og tjekker, hvor langt du har ladet, du går ind og tjekker, hvordan ruten ser ud, og så stopper det egentlig der. Men det er vigtigt, at den del på smartphonen, at den ser pæn ud, at den er overskuelig, og den er nem at arbejde med. Så ingeniørerne har ikke lagt det helt store fokus på at gøre det samme på Connect-delen på computeren. Men det er så næste skridt, at man skal få lavet en facelift på den her også. Hvis vi bare tager en ladbetur og kigger lidt, hvad den betyder, og hvad det kan for noget, så er der en hel masse funktioner. Okay, det er været dejligt. I lukker af. Hvor mange herinde har et Garmin lige nu? Du har, du har, og du har. Og jeg har kørt på her i aften inde i Intersport, ja. Super.
starter på toppen, så hvis nu hvis du ikke havde været inde over redigeret i navnet på den her, så har det stået det område, som jeg lavede på, og hvad det er for type træning. Hvis det var lavet, eller lavet terræn, eller det var, cykel, eller det var styrketræning, eller hvad nu det var. Men når det kommer inkluderet med GPS, så får jeg track, det får jeg selvfølgelig ikke på styrketræning. Men det der er med det, jeg vælger aldrig mine, eller de fleste gange at navngive mine træninger, så jeg nemt kan finde tilbage til dem igen inde i i Garmin Connect. Der kommer nogle distancer, der kommer nogle gennemsnitstempo, der kommer nogle kalorier, der er noget tid, og der er nogle højdeførelse. Og så kan jeg så se det røde streg på kortet her. Hvis vi nu går lidt ned på, på gadeniveau, så kan vi se på forskellige steder, at det her røde streg, det kører lige over hus og tag og loft og hvad nu det er. Og det er ikke fordi, jeg er den her type parkour, der hopper over på ned på tingene. Det er simpelthen, vi taler om GPS-nøjagtighed. Og hvad er en fornuftig GPS-nøjagtighed? Jamen, vi har et produkt, som taler sammen med et satellitsystem. Satellitsystemet, det inkluderer 24 satellitter, som kredser omkring kloden lige nu. Og der bliver så sendt et signal op og tilbage, og så skal den her lille dimsedutten, den skal opfange signalen, eller opfanges af satelliten, og så kan det placere ind på et kort. En normal og en rigtig, rigtig god nøjagtighed, den hedder 1-3 meter. Og det betyder, at hvis min arm er 3 meter lang, kan jeg dreje omkring mig selv sådan her. Så inden for det område på et kort, der er jeg. En lidt dårligere dag, det kan være 5-7 meters nøjagtighed. Og så er armen så 5-7 meter langt, og så er det inden for det område på kort. Hvis vi nu har to personer, der står på startlinjen, startstregen med det nøjagtigt samme produkt, og lavet på den nøjagtigt samme strækning, den opmålte strækning på 10 km, og så lavet på det afsted, og det er lavet på fuldstændig ens hele vejen igennem, og så kommer de i mål, og så kigger de på uret, og så står der 10,3 på det ene ur, og så står der 10,7 på det andet ur. Og så begynder vi at snakke om, hvorfor viser det ikke lige så gang på begge. Og der er flere faktorer i det her. Det første kan være, at person 1 har kontaktet satellit 1, 2 og 3. Og person 2 har kontaktet satellit 9, 10 og 11. Og hvis nu 9, 10 og 11 befinder sig en lille smule længere væk i rummet, end hvad det 1, 2 og 3 gør, så har vi allerede der en forskel på distancen, som kommer at tilføjes på det, som man ser på uret. Vi taler ikke mange centimeter eller meter, men det har noget at sige i slutenden alligevel. Når de så er lavet på stedet, så har vi person 1 på venstre side og person 2 på højre side, og så går banen lidt som her til højre og til venstre. For hver gang personen, som er lavet på højre side, og det drejer til højre, så skal den til venstre med uret på venstre håndled, de skal lidt længere ud. De kommer herud, måske en meters forskel herude også. Og det er også nogle tilføjelser, som kommer på det endelige resultat. Igen, vi kan forvente en afvigelse. Vi skal ikke forvente for meget. Vi har en dejlig mand, som sidder her lige her, som har oplevet sådan, og hvor mange meter var det forskel? Det var næsten en kilometers forskel. Og der bliver man nødt til at kigge lidt nærmere, hvad kan der gå galt der. Der taler man om, er den software opdateret, er der indstillingen korrekt, er den opmålte ruten, er den korrekt, eller er uret simpelthen bare i stykker? Det er mange ting, man kan gå på dybde med, og derfor har vi også en support, som hjælper med de her typer spørgsmål. Men jeg vil bare forklare, at man kan ikke forvente, at to produkter præsterer helt nøjagtigt hele tiden på samme strækning. Det er næsten en umulig opgave at få det til at passe sammen. Så man skal forvente en lille smule afvikelser på det, man tror er det rigtige, men det skal også ligge for rimelighedens grænser. Giver det mening for jer? Nu er det sådan, at alle dem, der har købt eller køber her i aften et ladebord, I køber selvfølgelig også jeres ladebesko inde i Intersport. Og når de daglige medarbejdere, de siger til jer, at de har nye Adidas Boost, du vejer ca. 70 kilo, og du lader på en specifik måde, så burde der være cirka 1000 km lad på dem her. Fint, siger jeg. Det skal jeg prøve at huske. Så siger medarbejderne, jamen nu har du købt et dejligt Garmin nu også, selvfølgelig. Så husk nu at gå ind på Garmin Connect og få oprettet alle de her ladbesko, som du har derhjemme, og det nye, du har købt nu. Og så kan du egentlig gå ind og fortælle
den her fortæller den her ladbeskolen, hvor mange kilometer du har samlet op, fordi at du har genopført en aktivitet. Her kan vi se, at jeg har en del ladbeskoler arbejder med. Når jeg er nede på en tur og kommer hjem, så går jeg ind og så putter den ladbesko på, som jeg har brugt den her ladbetur. Og det gør for mig, at jeg får en fantastisk overblik på hvor mange kilometer de forskellige ladbesko har lavet. Jeg ser, hvor mange aktiviteter der har været på. Hvis jeg nu ser, at der er en sko, som faktisk begynder at nærme sig de her 1000 kilometer, jamen så ved jeg om, at jeg går ned til den gode medarbejder nær Intersport og får kigget på nye ladbesko. For der det kommer til at gå galt, det er, at man lader omkring med for gamle ladbesko. Det har ikke så godt en effekt på kroppen. Det kan give slitage på forskellige steder, og kroppen hopper ikke godt af at blive udsat for den her skoen, som ikke fungerer optimalt. Så det her er bare en måde ligesom, at følge med i den udvikling, som skoen også har. Jeg har også nogle dejlige venner, som åbenbart synes, at det har været en god tur for mig, så de har gået ind og liket min omgang. Ligesom man går ind og liker en kommentar eller en statusopdatering på Facebook. Og vi må bare være helt ærlige og sige, at for dem, der har Facebook og putter en statusopdatering op og får en like, jamen så er det lige præcis det, man har lyst til, at det skal ske. Det, der er forskellen på Facebook og på det her, det er, at der er kun fokus på én ting herinde, og det er på aktivitet og på idræt. Så de mennesker, som jeg har som tilknytning herinde, det er ikke noget, som jeg har nødvendigvis på Facebook. Men her har vi et lille community, som kan gå ind og kommentere vores træninger, man kan gå ind og prikke til hinanden, man kan gå ind og fortælle, at man gør det godt, eller at man gør det mindre godt, og så kan man vinde like omgangen, og det fungerer. Lidt længere ned på siden, så ser vi den her forskellige grafer, som kommer på højdeforholdelsen, på tempoet, på min puls, der er gået op og ned. Og så kommer der nogle andre detaljer med nogle prikker, som er lidt overskueligt, hvis man ikke forstår, hvad det er for noget. Men det har også nogle fede funktioner, som for eksempel kadence. Kadence er en måde at kunne forbedre sin ladbestil. For dem, der har en tung ladbestil, der man lander på halen og falder over på forfoden, og bruger rigtig, rigtig meget energi på at komme ned i dybden på sin knæ og så skyder afsted igen, det kan have en dårlig effekt på kroppen. Det er ikke nødvendigvis at sige, at man får skader ud af det. Det er forskning, der siger det, men det er også forskning, der ikke siger det. Men det er for mig har det været en fordel at kunne arbejde lidt med min måde at lade på, og kunne arbejde mig op på en højere kadence, så jeg måske flyder frem over jorden, i stedet for at jeg